Så I har været med til jeres første buk. Så blev det den 16. maj. Vi var ude tidligere om morgenen til solopgang, hvor vi sad hernede i skoven. Der kom de her 4 dådyr forbi, og vi så også en enkelt ro. Men da vi kom op til bilen midt på formiddagen, så kommer der en stor rudel af dådyr på modsat side af vejen. Og faktisk kommer der et par mindre flokke efterfølgende. Så det er jo et fantastisk syn, selvom vi så ikke så nogen buk her den første morgen. Næste aften, den 17. maj, der beslutter vi os for, at vi vil prøve lykken nede i engen. Hernede der er der lidt større mulighed for at se dyrene, end der var inde i den tæt begroede skov. Efter et par timers ventetid, så dukker der pludselig et dyr op i den anden ende af engen. Det er en lille buk, men da den er ude på 260 meter, så nøjes vi med at kigge på den og håber på, at den måske kommer tættere på, så vi kan vurdere, om det er en buk, vi vil skyde. Bukken den kommer desværre ikke tættere på os. Tværtimod, den vælger, at den skal have sig et hvil i sivene. Så jeg prøver på, om jeg kan pyrse mig lidt tættere på den og få vurderet, om det er en buk, der vil være fornuftig at skyde. På vej derhen, der ser jeg pludselig noget andet i sivene. Der stikker ørerne fra en rå op, som der ligger lige midt imellem min position og bukkens formodede position. Jeg kan ikke se den herfra nemlig. Efterhånden er jeg kommet ind på ca. 50-60 meter fra roen. Jeg kan stadigvæk ikke se, hvor bukken er. Jeg har prøvet at sige et par lyde her, for at få dyret til at rejse sig. Roen rejser sig her, men desværre kan jeg ikke se bukken, og her der er der ikke ret lang tid til solnedgang, så da jeg går til siden her, der løber roen, og bukken den løber op ad skråningen om bagved, og væk er de. Minutter efter solnedgang, da vi sidder i tårnet og egentlig bare lige nyder vores madpakker, der kommer både råen og bukken gående i marken bag ved os. Råen kommer meget tæt på tårnet, og
selvom der næsten ingen vind er, så kommer den så tæt på, at den får vores færd. Da de først får vores færd, så løber de selvfølgelig op på marken og slår alarm endnu en gang. Men en fantastisk oplevelse alligevel. Et par dage senere, den 21. maj, der tager vi igen en aftentur ned i engen. Måske ser vi den samme buk igen. På vej derned ser vi en hare i marken. Vejret er fantastisk, og på den her årstid er der så meget vildt at se på, så det er altid en fornøjelse at være ude. Den næste aften, den 22. maj, der vil vi prøve igen, men den her gang et nyt sted. Vi vil hernede og sidde i kanten mellem rapsmarken og skoven, inden rapsmarken afblomstrer helt. På vej ned til tårnet, der får Trine øje på noget nede i skovkanten. Og det er aftenens første buk. Jeg så faktisk, der var et dyr. Og så kigger jeg, det var faktisk en fin buk. Men den går lige i skellet ind til skovkanten dernede. Og nu den har ikke opdaget, så jeg er ret sikker på, at den kiggede fredeligt og roligt, men den hoppede ind igennem skellet. Så lige nu er den inde i skoven. Det var lige da vi var 10 meter, måske endda kun 5 meter fra tårnet. Fantastisk lækker aften her. Lige nu. En råb, der står nede i marken. Det er foran os. Og lige før vi så en buk på vej herned. Så så vi lige en buk, der luskede ud og lignede den spids af en gaffelbuk. Der luskede ud. Vi kunne kun lige se ørerne, og det er den ude i rapsmarken. Og så pludselig lige hernede bag os, 10 meter væk, stod der en lille etårsbuk. Og den gik
Lige præcis en halv time inden solnedgangen. Så den bugt, der er gået, tror jeg, nede i skovkanten. Den så vi lige pludselig herovre i Rapsen. Cirka 140-50 meter væk. Og vi skal over sådan finde sådan en åben plet herovre. Og jeg skød, da den kom fri i en åbning i Rapsen. Og så jeg kunne ikke se den løb derfra, så jeg håber sgu på, at den ligger der. Og når vi nærmer os, så kan det godt være, at jeg lige tager en ny patron nu. Riflen for sikkerheds skyld. Og her, så skal vi lidt indad her. Og der er en åbning derovre. Der er der en åbning, hvor den var inde i. Ja, heldigvis. Så er der sådan en lav her. Skal du kigge på den skærm? Der er en lille fin etårsbuk. Den derhen, tror jeg. Det kan også være. Det er den, ja. Det kan vi faktisk prøve at se på. Det kan godt være, det er den, der gik. Måske så den, der gik lige neden for tårnet. Men det kan også godt passe med, at de spor, den anden gik i derhen fra. Men fin lille dyr. Nå, så skal vi i gang med at brække det. Så har I været med til jeres første buk. Fantastisk. Gider du? Det er svært. Kom her. Kom i tasken. Op med dig. Lige inden vi kommer ned i stien, der får vi lige pludselig øje på 2 dyr i marken ved siden af os. Men da vi tager kikkerten, kan vi hurtigt se, at det drejer sig om 2 døghjorte. Efter lidt tid, så er der pludselig noget, der dukker op over i den anden side af engen i det høje græs. Det er en rå, og den kommer helt ud foran os i engen. Og den har en lille overraskelse med. Hvis man kigger nøje lige under buen, så kan man faktisk se det lille lam, det er i gang med at drikke mælk ved moren lige nu. Der står vi og kigger på en rå med et lille bitte lam. Helt nyfødt. Og det er sødt.
Og det lille lam, det går lidt selv rundt og bliver nusset af moren og henter og drikke mælk og sådan noget. Men det er fantastisk at se.